Så bare hive den i snoren ned. Altså, du ved. Du skal bare sige ned. Du skal bare nej, bliv sur. Prøv at høre. Nu skal vi lige blive enige om, hvorfor er det, at hunden den hopper op. Så skal jeg fortælle jer løsningen bagefter. Eller vise den. Jeg vil faktisk vise den med ham herhen, hvis jeg kan få ham til at springe op af mig. Fordi han ved godt, han ikke må, men han kan faktisk godt, hvis jeg beder ham om det. Den springer op af én eneste årsag. Prøv lige at tænke tilbage til, har du nogensinde set en valp komme hen til en anden voksen hund? Og hvad er det så, den gør? Hunden er simpelthen programmeret til det. At det er sådan, den skal gøre, når den hilser på hinanden og siger, hey, jeg har en, jeg er glad for at se dig. Hey, de giver en i hånd, kan man sige. Helt simpelt. Så de vil gerne op og slippe dig i mundvigen og sige, åh, er det godt. Og det er jo, så de små valpe, de står heroppe på knæet, og de store hunde, de står heroppe, og så står de, den helt store hund står med fødderne der, så får du en hel masse slik i hovedet, fordi den er glad for at se dig. Og det vi så gør, det er, bliver vi sure og alt muligt andet, fordi vi ønsker det ikke. Og vi står lige med en pæne tøj, og vi skal i byen, hvad ved jeg.